Så er det blevet lørdag morgen, den øh, 18. Og øh, klokken er halv 10. Jeg er på vej over for at spise morgenmad nu. Det er så den sidste gang, vi får mulighed for at spise morgenmad her på hotellet, fordi vi skal rejse i nat. Der skal vi tjekke ud, og så rejser vi i nat. Så jeg tænkte på, at jeg vil lige prøve at optage igen. Jeg kan ikke huske, om jeg har fået optaget øh, vores madmadskomplex, altså, hvor meget vi kan, hvad vi har mulighed for at spise. Så det optager jeg lige endnu en gang. Der er et område herover, hvor man kan sidde. Der sad jeg godt nok i går og spiste. Um, og så er der et område herover, hvor vi også har spist, som jeg er nok regner med at komme til at spise igen. Og her er der nok noget arabisk te. Saudi Sorry. Saudi coffee. Saudi coffee. Okay, Saudi coffee. I will try this. Yes, yes, yes. I will try this today. Um, så, so, no, I will record what uh, the buffet is yes, and yes. and uh, then I will uh, pick something. Wow. And uh, yes. Okay. Well Thank you. Enjoy it. Enjoy. It. Thank you very enjoy. much. Så so, er der så so er der kaffe og te herover. Uh, Friskbrugt kaffe og varmt vand og varm uh, mælk er der herover. Herover bliver der lavet noget frisk omelet. Det er meget eftertragtet. Oh, hvem står der? Hey, en, af, en, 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 som elsker den her friske omelet. Uh, og øh, uh, spejlæg. Okay, han skal jeg spejlæg. når det her, der, har er lavet spejlæg den her gang. Så ja, det kan da godt være, at jeg skal prøve det også. Hvis vi lige går turen rundt, så er der noget øh, og noget øh, mælk med dadler i. Uh, Müsli, frugtjoghurt, friske uh, grønne, uh, frugter, vandmeloner og æbler. Her er der en masse variationer af ost, fetaost, uh, og så fetaost med chili, og uh, ja, jeg ved ikke, hvad det de er, edam, cheese, der er forskellige variationer. Okay. Her der varm mad, der er dal. Der er øh, vegetabilsk curry, det vil sige uh, sabzi, ris, bønner og så er der også noget andet derovre. Herovre plejer, at ligge uh, plejer der ligge pandekager. amerikanske pandekager plejer at ligge herovre. Og de er der stadig med sirup og chokolade overtræk, trækker man på. Her er der en masse andre, nogle ris, grøntsager, uh, pølser, og, i, og her bliver der også lavet, nej det herovre, der bliver lavet om lidt i dag. Øhm, så, og hvad er der herovre? Her har jeg faktisk aldrig taget noget herfra, men øh, der er noget pasta, pasta. ting her. Og går jeg rundt her, så er der, en, her er der også sædepladser. Her er der... Um, Ja, croissants, donuts, øh, kager, brød, og brød, og brød, og brød, og brød, og boller, og, og, øh, og toast. Og her kan man faktisk øh, riste sit brød, hvis man ønsker det. På denne side har vi så noget... Åh, oh, jo, oh, ja, det skal vi lige have. Prøv at se, chokoladefonduen. Nej, <laughs> chokoladefonduen. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men jeg tror, man slikker de her ting ind i chokoladen, og så får man chokolade på. Her er der både noget det er jam, forskellige variationer af jam. Så okay, der er han i gang med at komme chokolade på og Her er der frisk honning, totalt frisk honning som tredje er som er taget ud af en øh, ja, øh, kasse. Og øh, kokken er ved at skære det ud. Men øh, ja, jeg har, jeg har godt nok smagt til det en enkelt gang. Øh, men det må være deres egen produktion, som kommer. Og her er der så forskellige grøntsager af form af salat, tomater, salat, gulerødder, øh alt muligt, og sidst men ikke mindst, så er der også, øh, jeg ved det ikke, hvad jeg skal jeg kalde det for, hummus og noget, øh, ja, alt det her. Så det kan man så vælge, og ikke mindst, så er der selvfølgelig også noget juice, øh, som er den sidste station, hvor vi også mejer. Ja, der er to stationer mere. Her er der noget juice. Container. Der er Detox water. Ja, Detox water. Apple juice. Mixed, uh, mixed berry juice. Og oh, oh, orange juice. No mango juice today? No mango? Okay. Uh, mango juice er det, som det peger. Og, og uh, drik. Det plejer de normalt her, Og jeg ved ikke, hvad det er Der er nogle grøntsager. Lige. Jeg ved ikke, hvad det der skulle være her. Og så ganske almindelige cereals. Øh, ja. Varm mælk med øh, cornflakes. Så det var sådan set, øh, hvad der er at udbud. Så nu vil jeg gå i gang øh, ved at tage en tallerken. Hvor er nu så tallerken Der hende? Tallerken, det der derovre. Her. Så. Det var udbuddet, og øh, jeg vil Så nu kommer til lærken, nu flere til lærken. Det var udbuddet, så jeg var i gang med at øh, hælde på, og så kan I se, hvad, jeg har hældt på min tallerken. Det kan I se til sidst. Tak, de får Sådan. Der har sådan så startet med en øh, lidt omgang, godt nok en øh, kanet-style dyppet i øh, chokolade. Og så noget spejlæg og nogle toast, sammen med noget arabisk kaffe. Jeg ligger også lidt øh, let ud med øh, øh, en skål frugtsalat med yoghurt på. Og så er der lidt øh, øh, grøntsager. Øh, nogle pølser øh, med øh, nogle andre grøntsager, og så en masse forskellige slags ost, fetaost med chili, som vi viste. Og så er der nogle dadler, som jeg fandt, øh, og jeg ved ikke, hvad, hvad de er dyppet ned i, men de er dyppet i et andet. Og så er der en, øh, noget ajart, øh, pickles, ja, og så bønner og kaffe. Så det her det er så min første omgang. og så bagefter så kommer så kaloriebomben, som bliver med øh, ja, søde sager ovenpå øh, med kaffe. Men det, den arabiske kaffe, det er så første gang, vi prøver den. Så nu vil jeg gå i gang, inden, øh, så længe jeg har appetitten. Den har jeg. Ja, der er altså anden omgang, var blot en gang Frugtsalat. <coughs> så. Og der har vi en af så. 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 vi siger bare, at det var det, han spiste. Men uh, min er så en, en omgang uh, ja, amerikanske pandekager uh, med sirup på, og så lidt uh, kageværk. Jeg synes ikke, jeg er, havde plads til meget mere. ellers ville der have været flere kager på, men jeg holder mig til det her i dag. Jeg, synes, det, andet fyldte godt. det er Okay, lad os se Så er vi på sidste dagen her, og som I nok kan se, så er der også fået den samme frisyr som mig. Uh, han fuldførte sin fire umodet i dag, og det skal han lige have en kæmpe high five for, <laughs> for fordi det var det var virkelig uh, du må meget godt. Fordi det må man sige, det må have været hårdt, selvom mm. du siger, at det ikke var hårdt. Ja, I dag var det dejligt. nemt. Okay. Kaffe gør underværker. Okay, <laughs> kaffe gør underverker. <laughs> Men uh, nu har nu har han lige vendt tilbage. Jeg har ligget på langs i uh, i sengen næsten hele dagen. Var lige uh, uh, ude at lave høm høm et par gange. Ja, det her er lagt op på YouTube. Ja, det kan <laughs> ja. Ja, ikke noget, det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Nå, men anyway, øh, så nu er vi lige på vej ud for at få noget at spise øh, og afslutte dagen. Øh, vi skal lige have købt et par enkelte ting, og øh, så skal vi hjem og pakke, fordi øh, vi skal afsted hjem til København igen. Okay. Til lille Danmark. Og til øh, lidt køligere temperaturer. Jeg okay. så, at den er på 13 grader derhjemme øh, lige nu. 43 45 i dag her. Ja. Øh, yeah. <laughs> Jeg har aldrig været her til. Ja, så vi kommer til at fryse, når vi kommer hjem. Det skal vi blive? Ja, lad os lade se. Lad os se, at vi kan bruge her. det godt. Ja. Og der er der ved at købe. Der er ved at købe tre flasker med misk. White misk. Prøv bare, bare på at vise dig et stint, men er også samtidig, hvor mange mennesker der er foran. Så er vi kommet over til overklassen. Vi var i underverdenen før. Skal vi tænde for min mikrofon her? Ja. Så er vi oppe på stueplanen, eller i hvert fald en plan, hvor vi ikke har været her før, på det her center. Hvor vi, der, hvor vi blev klippet, ude på den var der en masse butikker, som vi jo har været nede og købe nogle små ting. Men uh, heroppe herop er det en helt anden klasse mennesker, og så... Uha! Prøv lige at se det op. Der er det. se lige det op. Der er

The Arabian Tonka. They didn't have 600 real. 600 real. 660. <laughs> How much is that? 400 770 real. 400. 400. So, 400. sure I clean your ears? So these are the two most popular. I mm. yeah. like the, uh, that one. Can yeah. Yeah. Like yeah. Yeah. you smell like this? Ja, men det, det, Så er der guld i lange baner her. Ja, ja. Og så kommer The Masterpiece. Tada! <laughs> det, er, det, det er i hvert fald et stykke, der, der er vel noget. Altså, men øh, det, skal sikkert, det ser sikkert smukt ud. Det er til Bianca. Hun kan godt lide sådan noget der. Lige deroppe, ikke? Var det noget for dig, Bianca, det her? Og den lyserøde der. Og den kjolede her. Vi er blevet ført helt op i, ja ikke helt op i, men i hvert fald i toppen af øhm det var faktisk deres første nummer, da vi kom i 2006 her. Okay. Der er vi blevet ført helt op. Og øh, det her, som siger dig, er Safa Marwa. Eller Marwa. der er lige foran. Og øh, skal vi finde en plads herinde? Ja. Ja, vi prøvede på at finde en plads nemlig, og øh, kunne vi kunne ikke finde nogen pladser udenfor. Og så prøvede vi at komme ind, men øh, så blev vi ført, fik at vide, gå den vej, den vej, så, som, som de her ja, vagter nu gør. Allah. أشهد أن لا i am so sidste i Sjøen. Den sidste er meget, vi kunne bede her på... Øh, ikke sidste, det kommer nej, igen. Nej, nej, ja, i hvert fald for denne gang. Så nu vil vi drage uh, ned og shop lidt videre. Ja, lidt smule. Lidt smule. Jeg skal ikke have noget. Dig skal have noget. Alle lige sidste gang. Så ja, men øh, uh, lad os prøve at finde vej. Jeg skal bare lige øh, uh, finde den vej her. Fint nu, fint nu. Vi skal ned i shoppingcenteret lige under det her tårn her. Så det er bare Monstrum klokketårn, der står lige her foran. Og det er så vildt, hvor mange mennesker der egentlig er her. Men man kan stadig gå nogenlunde frit. Det skulle gerne blive værre, når det er, der bliver højt. Så har jeg fået at vide jo, at øh, man simpelthen ikke kan komme forbi hinanden. Man har mødet sammen, man går skulder til skulder. Skulder mod skulder hedder det, ikke skulder til skulder. Skulder mod skulder. Prøv at se, hm. hvor mange der skal tilbage ind i centret igen derovre. <laughs> uh, så er vi oppe for lige at få noget noget oh, is. What is lotus? What is that lotus? Strawberry. Is caramel? Caramel? Caramel biscuit. Oh, caramel og biscuit. Okay. This rainbow is uh, uh sorbet. Hvad uh, er uh, mange? En kugle eller to? Hvad hey? skal vi have? Hvor mange Det ved jeg ikke. Hvor meget uh, vil du give? Skal vi tage to? To. Vi vil have to, men jeg tror, jeg What is Hvad er det? Mango? Ja, yeah, mango, strawberry. Ja, mm -hmm. um, yeah. uh, yeah. og Det er godt nok nogle uh, ordentlige kugler. De sidste timer i en mega, får vi også lige noget lækker kold is til 70 kroner af bytte. Bare så det. Hold din bytte. Hold din bytte. Jeg holder min bøtte nu. <laughs>

جاري فتح الأبواب. Doors opening. المصعد متجه لأسفل. Going down. Gary إغلاق الأبواب. Doors closing.